Jeps, stille. Nå, piger og drenge, nu skal I lige høre efter. Stille. Jamen, jeg hedder Mille Dinesen, og jeg er nomineret til Insula Awards for årets kvindelige skuespiller for den der serie Rita 2. Mhm, nogle spørgsmål? Så I kan stemme på mig fra i aften kl. 20 på insulaawards.dk, og jeg må godt stemme på mig selv, så det gør jeg. Jamen, det er vist det, I behøver at vide om mig. Zulu!